Lærerne har en vigtig opgave, at få børn til at socialisere sig med hinanden. Denne opgave starter i klasselokalet, hvor teoretiske bøger gennemgås og hvor faglige diskussioner opstår. Men ude i det virkelige liv er sagen en helt anden. Folk har for travlt. Den personlige samtale er forsvundet. De kommunikerer ikke. Smartphone har taget over for den personlige samtale. Og folk vil hellere sidde alene end at tage kontakt til fremmede. Loser. Er vi måske blevet for reserveret? Ja, man kan jo ikke brokke sig over larm på bibliotekerne, da der aldrig har været så stille som nu. Og på biblioteket er der stilhed nok til at finde svar på problemstillingen. Jeg ved. Og løsningen er? Ja, det er godt, drenge. Socialiser! Så tal dog for helvede. Ja, nemt ja. Og så i stedet for at kigge væk, ja, så kig der under anden, og så tal om, hvor meget de der smøger der, de stinker. Og hvorfor er en lille blind date i kantinekø? Det er fandme socialt. Ja, og man kan jo sagtens nå 2 i løbet af sådan et frikvarter. Ja, sådan der. Så lad dig være med at være loser. Snak med hinanden og bliv winner. Det er sådan, vi går fra teori til praksis. Stilhed er godt, men snak er nøje bager. Socialization! Socialization! Socialization!